Ej. Taktikken er god, men retningen er en lille smule galt. Hvad? Nu sidder det fast. En lille smule vanskeligheder på bolden herovre. Nu kan bolden komme hjem igen. Vi prøver, om vi kan få det igen. Hvis ikke er, så får vi sikkert en tur mere på hjulet. Ej, hvor tæt på. Jeg vælger sig desværre ved siden af stolen. Og søger igen. Der er 1 minut igen. Nu er der spidst til. Nej, det har vi ikke herovre. 3, 2, 1, go! Og lyslænseren herovre. Ej, den var ikke tæt nok på til at samle den op. Starter der fra drejet på herhen. Godt. Lyssensoren er noget, som ikke registrerer farven på sprøjtmedicinen. Nej! Herovre. Herovre er der 1 centimeter fra. Til gengæld er der et videolink, der bliver vippet. Det er flot. Ja, så gik det bedre. Nej, jo. Nej, den grønne kommer med tilbage. Desværre så er der lidt videolinket. For lige den ene af de blå ind. Der går bolden nu. Den får nej, jeg var lige ved at få en stol med. Jo! Den får en stol med hjem. Det var en bonus. Der blev vippet kugle ned. Flot. Stolen kom desværre ikke på plads.